Nu. Vi er her på CSV. Vi laver en lille video. Og hvem er du? Jeg hedder Monika. Jeg går på CSV, og det er her kedeligt i IT. Det var godt. Tak skal du have. Og så har vi... Hvad hedder du? Jeg hedder Ole. Hej Ole. Og hvad laver du så her? Keder mig ihjel, fordi der er ikke noget spændende at lave. Okay, Ole synes, det er rigtig, rigtig svært at lave det her med computer, fordi han har 10 tommelfingre. det er som en pensionat. Okay, det er godt. Det er også svært, så jeg kan godt forstå, at du keder dig. Vi kører videre over til den næste, som hedder... Hvad hedder du? Michael Okay, hvad laver du? ser YouTube. Ser YouTube igen? Bare ser glå video? Ja. Lærer du slet ikke noget i dag? Jo, se på... Damer. Ja, på damer. Det er lige det handler om. Vi kører videre til den næste. Hej, jeg hedder Anne. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået mit medicin. Jeg er så glad i dag. Og der er det dejligt at vide for os alle sammen, at Anne, hun har også lige fået sin nye armproteser sat på i dag, så derfor kan hun svinge sådan med armene. Normalt har hun ikke nogen arme. Og vi slutter herfra. Tak. Moin.